gang. Men jeg hedder Lotte Lysmose Knudsen og er dyrlæge og har taget en efteruddannelse i veterinær kiropraktik. Og jeg har min egen praksis her på Djursland, hvor jeg er udførende hestepraksis og kiropraktik på både hest og smådyr. Jamen, jeg har taget dyrlægeuddannelsen og så efteruddannelsen i kiropraktik, og så er der en masse efteruddannelser inden for dyrlægefaget, som man kan tage, og der er det afhængigt af, hvad for nogle interesser man har, og hvad for nogle specialområder man arbejder med. Så der foregår løbende efteruddannelse på alle niveauer og på forskellige skoler rundt omkring i verden, afhængig af, hvad man lige har tid til, for man skal selvfølgelig også passe sit arbejde herhjemme. Men, så det, jeg tror aldrig, at dyrlægeuddannelsen stopper med at være færdig. Så det er, hvad man lige har mulighed for at lyst til. Dyrlægeuddannelsen det foregår i København, så der er kun et valgmulighed herhjemme. Man kan godt tage i andre europæiske lande også, hvis man har lyst til det. Så jeg kender nogen, der har taget i Ungarn og de andre skandinaviske lande, men jeg har gået i København på dyrlægeuddannelsen. Og kiropraktikuddannelsen den foregår i enten Tyskland eller England eller USA, og jeg har taget min i Tyskland. Dyrlægeuddannelsen den er normeret til 5,5, og de fleste tager på 6,5 år, fordi hvis man gerne vil til udlandet og have nogle supplerende uddannelser, mens man læser, så tager man en lille smule overlov fra sit studie og tager til udlandet og videreuddanner sig samtidig med. Så det er meget forskelligt. Så jeg tog 6,5 år. Kiropraktikuddannelsen den løber over cirka et halvt til et helt års tid. Min uddannelsesår, jamen de var jo både spændende og sjove, så det synes jeg var en fantastisk tid. Det er jo dejligt frit, når man tager en uddannelse, men det er jo også dejligt at arbejde målrettet frem imod noget, der skal føre til noget andet i ens liv. Så det jeg var meget glad for at være under uddannelse. Jeg har taget en gymnasiel uddannelse først, inden jeg er gået videre og læst til dyrlæge, så det er det, jeg tog af ungdomsuddannelse. Ja, det er jeg meget glad for mit arbejde. Det synes jeg selvfølgelig er det bedste arbejde, man kan få. Det er jo klart. Så det er jeg meget tilfreds med. Jamen, det bedste ved mit job, det er jo jobbet. Men hvis man skal definere det lidt nærmere, så er det selvfølgelig, når man kan hjælpe dyrene med at fungere bedre. Så både hest og hund kan fungere godt i sporten, eller som familiedyr, eller hvad det nu fungerer som. Og så er det jo altid godt at se, at ejeren også får glæde af, at dyrene har det bedre. Det er meget vigtigt, hvad man taler med sin kunde, fordi man kan ikke tale med sin patient. Så hvis ikke kunden og mig forstår hinanden, så kan vi ikke kommunikere omkring, hvad dyret fejler, og hvordan det skal behandles, og hvordan den fremadrettede plan skal være. Så det er klart, det er absolut vigtigt. Hver dag er en udfordring. Nogle gange så kan det være en udfordring at lægge en dagsplan, der holder, fordi det også indebærer akut udrykning til akut til skadekommende og syge heste. Så der er masser af udfordringer hver dag. Jeg vil sige, at udfordringen i sig selv er jo at undersøge dyr, der ikke kan sige, hvor det går ondt. Vi skal selv finde ud af det ved hjælp af vores øjne og fingre og vores diagnostiske apparater. Så der er masser af udfordringer i jobbet. Arbejdstiden det er døgnet rundt hele året. Hvad mindre andet det bliver aftalt. Hvor er din arbejdsplads? Den er der, hvor hesten er. Så min arbejdsplads det er ude i min bil. Der har jeg alle mine ting med. Så arbejder jeg også på Gistrup Dyrhospital som smådyrlæge og kiropraktor deroppe. Så det er den eneste faste arbejdsplads, jeg har. Ellers har jeg kontor hjemmefra, og så har jeg min udkørende praksis med i bilen.